Jeg må indrømme, at i dag er jeg en lille bitte smule dobbeltmoralsk, fordi ja, som I kan se på titlen, så skal jeg lave en pack opening i dag, som jeg simpelthen gør for FIFA Points, som jeg har købt. Og normalt så er jeg så meget imod FIFA Points, fordi jeg er så meget imod alt det her pay to win, og at EA bare tjener kassen på at tage penge for, at man skal åbne pakker i et spil, hvor du kan være heldig at få noget godt. Og skal jeg være helt ærlig, så er jeg stadigvæk sindssygt meget imod det. Jeg synes, det er åndssvagt, men ved I hvad? Hvad gør man ikke for content? Så som I kan se, så har jeg altså loadet 4604 points op. Jeg har altså lige 400 points i forvejen liggende, så vi har 5000 points, vi skal have åbnet for. Og der er lidt specielt inde i pakker lige nu, kan man sige. Der er wants to watch først og fremmest. Er nogle spændende spillere der, så er der selvfølgelig også Team of the Week, hvor der er sådan, det er ikke det bedste Team of the Week, men hey, nu må vi se, hvad der sker i hvert fald. Vi skal sådan set bare hoppe straight ind i det. Jeg vil egentlig ikke spille alt for meget af jeres tid, men lad os få gjort det i hvert fald. Og der er nogle promo packs også. Jeg har det sådan lidt, jeg håber, jeg kan få noget godt, også bare fordi, så kan jeg også opgradere mit hold, hvilket jeg har pænt meget brug for. Jeg tænker i hvert fald, at vi åbner de her pakker her. Der er først og fremmest 5 premium spiller guldpakker, og vi hopper altså bare straight ud i det her. Den er der første. Let's go. 350 FIFA points. Og jeg håber virkelig, jeg får en titel her, fordi ellers så har det her godt nok været spild af penge. Vi får se i hvert fald board i den første her. Brasiliansk, okay. Centerback. Det kunne faktisk være decent. Det må være Marquinhos, er det ikke? Oh, damn. 5-5 rated Marquinhos i første pack, det kan næsten kun være decent. Samle en pris her engang. Wow, han går for så lidt. Kun 10k der, what? Jeg troede det var, jeg tænkte måske mindst 30-40k. Det er jeg virkelig overrasket over, fordi han er en decent center, var god pace, men altså jeg er sikker på, at hvis han havde været i Premier League, så er han helt sikkert gået for mere. Oh well, stadig decent på første pakke, det tager jeg sådan set gerne. Hopper videre til næste pack her. Der er 4 pakker tilbage, som sagt 5 i alt. Starter med en her. Håber stadig på noget bedre selvfølgelig. Igen, wow, ikke engang et board i den der. Okay. Det var trash. Hopper ind i en tredje pakke her, og igen heller ikke. Wow, hverken walkout eller board. Okay. Damn. Yep, igen straight up trash. 2 pakker endnu, let's go. Igen, wow. Hverken board eller walkout. Jesus Christ. Vi bliver fuld. Stændig skamet her, hold nu kæft. Og så har vi den sidste premium spiller guldpakke her til 25k eller 350 FIFA points. Vi kan seriøst ikke slutte af med ikke at få noget godt. Come on. Igen, hverken walkout eller board. Are you kidding me? Wow. Det er ret voldsomt det her. Så er der ikke flere af de pakker tilbage, kan man sige. Vi har sådan set råd til bare at åbne 10 af de her premium jumbo guldpakker. Og ja, jeg gætter på det, sådan set bare det vi gør. Hopper os ud i den første her, og igen, hverken board eller walkout. Jesus Christ, EA, come on. Måske er det fordi, jeg lige har siddet og disset EA fuldstændig. Bare sådan, nej, nah, okay, hvad der var, Kraus, fuck you. Vi giver dig ikke nogen gode picks. Og igen her. What the fuck is going on? What the fuck is going on? 8 pakker tilbage. Come on, EA. Please. Bare giv mig et eller andet. Bare en enkelt lille ting, der kunne være decent. Nej, simpelthen ikke. Ingen gang et rare. Okay, what? Okay, det her, det er en joke nu. Ja, okay. Vi er nået til det punkt nu, hvor jeg officielt sådan er ved at være lidt træt af at hype mine pakker op, fordi jeg bliver bare skuffet hver gang. Så hvad hvis vi bare siger, fuck it, vi får sikkert ikke noget godt i den her anyways. Hey, vi fik faktisk et board, okay. I guess, det hjalp lidt. Får en fransk spiller, angriber, United. Let's go. Oh, okay, det skal lige sige, at jeg optager den her video klokken 6 om morgenen, og min kæreste ligger og sover. Jeg skulle måske holde min kæreste en lille smule. Men Tony Martial alligevel. Okay, jeg ved, han går for meget. I'll fucking take it. Jeg elsker sådan, at den første pakke i hele den her pakkeåbning, jeg ikke hyper op. Så får vi så det bedste indtil videre. Lad os lige hurtigt tjekke prisen en gang her. Ja. Sådan 167 kr. Put der. Let's fucking go. Det er bare det, jeg håbede på. Jeg håbede bare på én spiller, der er det mindste for sådan over 100 kr. Og det er Martial simpelthen. Og spørgsmålet er, om jeg næsten skulle bruge ham på mit hold endda. Den skal jeg lige overveje lidt. Men i hvert fald sindssygt godt tilfreds med det her. Hvor er det vildt. Det var lige præcis det, jeg håbede på. Tak EA. I hørte mine bønner. Og de blev opfyldt. Jeg er tilfreds. Og bare lige til jer, der måske sidder og tænker, jamen Kraus, hvordan ser dit hold ud? Men det ser sådan her ud. Fuld Premier League kører det. Derfor jeg siger igen, altså Martial kunne være oplagt at få her på en angriberplads. Kunne virkelig godt overveje i hvert fald. Nu må vi selvfølgelig lige se, hvad jeg gør. Bænken herude, bare rolig. Det er bare lånespillere, okay, bare rolig, det er ikke. men ja, du kunne faktisk virkelig godt overveje det der hold her. Men igen, det kan også være, at jeg sælger ham og opgraderer andre pladser.
den skal jeg lige overveje lidt, men her har jeg holdet i hvert fald. Jamen, let's go. 6 pakker endnu tilbage, og nu kan jeg chill lidt mere i hvert fald, for nu har jeg ligesom fået opfyldt bare et lille ønske, så det tager jeg i hvert fald rigtig, rigtig gerne med. Og jeg tror også bare, okay, ja, jeg tror også, I er officielt, nu siger, ja, Kraus, det er fint, når vi giver dig det, du vil have. Du får ikke mere. Vi er officielt halvvejs igennem de her premium jumbo guld pakker, og jeg vil selvfølgelig ikke sige nej til, hvis der lige gemmer sig bare en lille ekstra spicy ting her, i hvert fald ikke den her gang. Nej, okay, glem det, I'm sorry, vi springer bare videre, ja, det er fint. Ja, det var forfærdeligt, for jeg er der OG's inde på FIFA YouTube her, specielt dansk FIFA YouTube. Den her, den går ud til jer, god gammeldags nosepack, for jer der har set med i lang tid, I kender dem selvfølgelig, jeg ved ikke om den er stadig rigtig udbredt længere, jeg tror ikke rigtig det er noget man gør længere, men bare lige for at holde lidt fast i traditionerne, så laver vi den, simpelthen en nosepack, let's go. Åbner her, hvis jeg kan finde ud af det. Ja. Åh, ja tak, let's go. Før i tiden så sagde man altid, at man pakkede Ibra, når man lavede det her. Det var selvfølgelig, fordi dengang var Ibra god. Det er Walker. Det er Walker, let's go. Okay, vi starter ud. Det er Salah. Det må have været Salah. Oh my fucking god, no way. 90 rated. Oh my god, dude. Oh my god, nosepack OP. Let's go, nosepack. Let's fucking go. Nosepack never fails. Hvor er det der shit, man? Nej, hvor det vildt. Jeg aner ikke, hvor meget han går for. Oh my god. En af de absolut højst rated spillere i spillet. Oh my god, der kan sikkert ligge et eller andet decent ved siden af os. Eller det gør der så ikke. Dude, hvor meget går han for? Det er simpelthen nødt til at se her. Jats, og der har budt næsten 400k på ham her. Oh my days, dude. Hvor er det sygt. 400k, sådan cirka. Nej, hvor er det vanvittigt. Jeg er så tilfreds. Jeg var da tilfreds med Martial, og så får vi ham her også. Oh my god. God damn. Ja, okay. Pænt tilfreds for alt det, jeg sad og brokket mig over lige før. I'm sorry, jeg tager det tilbage. Vi har 3 pakker igen nu, og altså, I kunne give mig bronze i resten af pakkerne, og jeg vil være tilfreds lige meget hvad. Altså, holy shit, vi får heller ikke et board her. Jeg føler honestly, jeg kan ikke klage. Jeg kan ikke klage længere, dude. Hvor er det her vildt. Vi får også en skygge den her, bare lige for at være lidt ekstra spicy. Jeg er stor fan. Jamen, det er egentlig lidt træls, at jeg pakker noget godt her, fordi nu sidder jeg og promoter lidt det her pay to win, jeg faktisk lidt er imod. Det er sådan lidt, hvis jeg ikke havde købt de her points her, så havde jeg ikke fået det her, for fuck's sake. Jeg hader, at det skal belønnes. Let's go, vi har den næste her, og heller ikke hverken board eller walkout, det er fint. Okay, hey, vi fik en Iniesta, let's go. I'll take it. Vi har en af de her premium jumbo guld pakker tilbage, som simpelthen har... De har været gode af os. Tony Martial og selvfølgelig Mohamed Salah, hvem kan glemme. Det er jeg virkelig, virkelig godt tilfreds med. Vi slutter også af på et board end der med dem. Okay, fair play. Lad os se, hvad det bliver. Argentina, jeg ved ikke, hvad det kunne være. Og det er Tagliafico, eller hvad? Vent. Ja, okay. Det var ikke så godt. Vi kan lige slutte af på sådan en lille fesen her, jeg er en også. Jeg havde egentlig håbet, at jeg havde 300 points tilbage, så jeg kunne købe det draft. Det skulle jeg måske have tænkt over før. Men okay, ved du hvad, vi gør det. Lad os se, om vi kan slutte af på bare et eller andet. Og jeg laver en no-look-pack, let's go. Fordi, why not? Og fordi jeg mangler ting til et eller andet. Så nu må vi se, hvad der sker. Jeg ved ikke, hvornår kan jeg kigge? Jeg tror, jeg venter mig at kigge til 3, 2, 1. Jeg tror bare, jeg kigger væk igen. Men hey, shoutout selvfølgelig Rasmus Falk som OB-fan. Så kan man selvfølgelig lade være med at elske ham. Og på venstre midt har vi altså Falk igen. Faktisk, vildt nok, han egentlig har 4 stjerner skadet, 4 stjerner svag, for det er ikke engang et specielt dårligt kort. Well, det bliver sendt til klubben. Det her bliver sendt til kviksal. Og lad os bare sige, at det her, det var en virkelig, virkelig, virkelig god pack opening. Jeg er sindssygt tilfreds, specielt efter den start, vi fik. Jeg har set en Thiago liggende, som jeg packede tidligere. Fair play, så endnu flere coins. Let's go. Starter ud. Allerførste pack får vi Marquinhos. Jeg tænkte, okay, fin start. Så kan det kun gå op. Og så lignede sådan de næste 10 pakker bare, det overhovedet ikke skulle gøre det. Men vi slutter simpelthen af med en Tony Martial og Mohamed Salah. Så vi har tjent i hvert fald, altså, hvad er Martial igen? Han har sådan været 150k eller sådan noget. Mohamed Salah var 400k i sig selv. Og så hvis vi lægger Marquinhos og Thiago op i, så er det
Det er omkring cirka 600k, jeg lige har tjent. Nå, jamen, det viser også at være en helt fin beslutning, jeg valgte at tage her, og var sådan lidt, det var en kæmpestor risk, også bare fordi klokken er så mange. Jeg kunne også bare have gået i seng, selvfølgelig, og ikke have gamblet for mine penge, basically. Men hey, for at være helt ærlig, jeg synes, jeg er godt tilfreds med det her, og igen, jeg hader det lidt. Jeg kan ikke lide det her, at det skal være godt at købe FIFA Points. Men det viste der jo så desværre at være i dag. Men derfor vil jeg faktisk alligevel bare lige hurtigt sige til jer, der sidder og ser med, specielt jer, der er yngre. Lad nu være med at bruge alle jeres penge på Points. Nu gjorde det kun, fordi jeg havde pengene til det. Og jeg tænkte også, det kunne være en sjov video. Men altså, hvis jeg rent faktisk sad og ikke havde penge til det, så havde jeg aldrig nogensinde kunne finde på det selvfølgelig. Så bare lige en hurtig reminder, det føler jeg det mindste, jeg kan gøre i hvert fald. Om I lytter til det eller ej, det er selvfølgelig jeres egen business, men tænk nu lige over det, inden I bruger penge på FIFA Points, fordi jeg vil bestemt være den sidste, der skulle stå her og reklamere for det. Hvilket er lidt ironisk sagt, når jeg lige har siddet og lavet det her pack opening, men ja, det er tanken, der tæller. Men ja, anyways, det var altså det for den her lille video, den her lille pack opening her, som jeg simpelthen fik fyret. Jeg kan ikke engang huske, om jeg sidst har lavet sådan en rigtig pack opening for Points, så hey ja. Let's go. Men lad mig høre, hvad I synes om det i hvert fald. Er det noget, I kunne tænke jer at se lidt mere af i fremtiden, hvis der bare engang vil være nogle promo packs eller så videre? Så lad mig endelig høre, om det er noget, I synes, der er spændende at se på. Og udover det, så er der faktisk ikke så meget andet at sige end tusind tak, fordi som alt sammen, hvis I har nydt den her video her, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.